Okay, så tager jeg den. Må Brian se kattene? Tak, så tager jeg den. Okay, så tager jeg den. Tak, det bliver. Hvor fint er der? Jeg må få dem. Tak, det bliver. Hvor fint er der? Må Brian ikke få dem? Nå. Ma, er du sur på Brian nu? Du skal ikke være sur på Brian, vel? Vi har ikke Nemo. Ej, se Nemo. Kan du ikke sige hej til Nemo? Han er ører. Ej, han er så sød, Nemo. Er du ham? Kan du holde Nemo? Hun har faktisk holdt Nemo. Så holder jeg dem. Så holder du Nemo. Skal du holde Nemo? Hun kan godt holde ham. Brian, det hjælp, så du holder ham rigtigt. Kan du godt holde ham rigtigt, skat? Nå. Åh, det var sødt. Og så har vi byttet. Så tager jeg dem her. Tak. Nemo. Nemo op. Nemo op. Jeg ved ikke, om du kan bære ham rigtig sødt, skat. Ja, Brian. Hvor er du sød, skat. Og hvad siger Holly? Og Holly er vågnet, og Holly har så fint Hello Kitty-tøj på. Kitty-tøj på. Og hun har Hello Kitty. Og der kom Mickey. Han vil også være med, hva'? Det er ikke som alle de hunde fra Morgenstol. Og i dag tager vi en tur til Tisvildeleje. Så går vi ned og går ved stranden. Så kan det være, at vi møder Medina. Ikke, Brian? Og den her gang er det rigtigt, vi måske så møder med Dina. Ja, det kan være. Så skal vi nok lade være at sige noget, der ikke er rigtigt. Joke, ikke, Nadia? Alle de kæmpe bor jo her sommerhus i Tisvildeleje. Hvad siger du? Skal vi ned og gå ved stranden, Sofia? Ja. Hvad siger du? Skal vi ned og gå ved stranden? Ja. Ja. Vi skal da have hundene med. Vi skal da have hundene med på stranden. Ja, hej. Jeg hører Nemo, hvor han knurrer. Han skal nok sætte vores hund på plads. Det bliver for meget. Sofia, hvad laver du? Sofia? Jeg tror ikke, der er noget ikke. Hvad siger Mag? Jeg sidder hun hos far. Hun spørger, om hun må låne hendes hund af. Nå, det er katte, tror jeg. Du lukker både kattene. Hunde og katte. Sofia, må jeg med i låne kattene, Sofia? Tak. Mami. Må jeg med i låne dem? Nej, mami. Det lyder ikke som om, du må låne dem, mamma. Ja. Men mamma, du har jo så meget legetøj selv. Prøv lige at se derovre med Barbie-skib og Barbie-bus, og du har jo så meget legetøj med, at du kan lege med. Men det kan være, hvis Sofia må låne en Barbie-dukke måske, at du må få lov at låne med hendes katte der, ikke? Så kan det være, at jeg kan ikke lade. Men så prøv at spørge Sofia, om det er med. Prøv at spørge, om hun vil låne en Barbie-dukke. Om du må låne kaninerne og så giv mig sutten og mag. Vi skal heller ikke have sut hele tiden om dagen, vel? Sådan. Så prøv at spørge Sofia. Så kan det jo godt være, at du må låne hendes katte. Så find en Barbie-duk til hende. Jeres hund boller min hund. Hvad siger du? Han gjorde det, så det skal. Ja, det er underkastet. Mikke, du skal ikke voldtage sådan en lille chihuahua-hund. Nu stopper du. Den gjorde det. Se, Sofia, Amalie giver dig en Barbie-dog. Og så kan jeg få den der. Så vil hun gerne låne din katte. Nej, Sofia, du er altså en lille røver. Se, prøv at komme med den, Nadia. Værsgo. Så får du den, så får Amalie de andre. Så giver Nadia kattene. Men hun er kjole på, Sofia. Du falder ned, Sofia. Hvad er det? Hvad er det? Ikke noget.